Velkommen til et nyt afsnit af Arnes liv. Og vi er lige kommet hjem fra hospitalet, fordi i sidste afsnit, der fødte Marie lille Isabel. Og altså, Anton er inde for at sige goddag til sin lille søster og ja, snak med hende, give hende lidt at spise måske. Kunne han også gøre, for at lære hende lidt at kende. Han står godt nok i sit i sit nattøj, men whatever. Det der ikke er noget galt i. Nå. Hun er så fin. Men hov. Der er der ikke noget mere yndigt end en storbror, der passer på sin lille søster. Nå. Arne, hvad skal du? Ind og sidde. Jeg synes også, at Anja, hun skal gå ind og sige goddag til sin lille søster. Et smut. Hele familien er samlet i rummet. Ej, Marie, hold lige op. Anja skal lige sige goddag. Ja. Så fint. Så kan hun måske lige putte hende. I den her episode, der synes jeg lidt, vi skal fokusere lidt på Anja, fordi det har vi ikke som sådan gjort, føler jeg ikke. Og jeg føler, hun skal have nogle venner. Og derfor så føler jeg, at hun skal være med i en klub. Og hun vil godt være medlem af... har vi ikke en børneklub? Det mente jeg da, vi havde. Hvor der er nogle børn med i. Det har vi måske ikke. Okay. Ny plan. Kender hun nogen? Jakob, Thomas. Okay, hun kender to. Hvad hun skal lave sin egen klub så? Ja. Vi laver vores egen klub. Og den kan hedde... Legehuset. Og så kan vi skrive en lille beskrivelse, hvor der står... Vi skal... have det sjovt. Og få nye venner. Venner for livet. Sådan. Og adgangsreglerne, det skal være børn. Eller barn, tænker jeg. Og så skal de børneaktiviteter, de skal godt kunne lide at lege i skab. Jeg er nys på vej. Ah, undskyld. Så skal de lege med legetøj. Og lege med legepladsredskaber. Og hvad kan de mere? Lave lektier føler jeg ikke helt. Brug forskningsbordet kan vi godt gøre. Og så skal de være sjov og lege. Spil lagmanden. Sådan, så leger de dejligt sammen. Og så synes jeg, at vi skal have de børn med, vi sådan lige har. Og så kan vi altid tilføje nogle nye. Og vi skal have et logo. Hvad skal det være? Den der, fordi så leger de. Legehuset. Sådan. Yes. Så har vi fået lavet en klub. Hvis du gider at skifte til noget hverdagstøj, så føler jeg lidt, at vi skal tage i en park og lege. Yay! Og ja, det gør vi nu. Ud og lege med os. Hun kan få nogle venner. Jeg føler ikke, vi tager ikke den der. Det synes jeg ikke.
Lad os tage til Willow Creek. Og så hen på parken. Vi kunne selvfølgelig også tage herhen. Vi har to parker her. Lad os tage herhen. Der har vi ikke været. Og så skal vi have Arne med os, fordi vi skal jo have en voksen med. Vi skal ikke bare sådan rejse alene, det føler jeg ikke helt for. Lad os se, om vi ikke kan få nogle piger med i klubben også. Jeg føler lidt, at hun skal have nogle... Hun kan selvfølgelig altid tage sin lillesøster med, når hun bliver ældre. Men så er hun nok mere på vej til at være teenager. Og nej. Det går ikke. Vi skal have nogle børn. Det er vigtigt at socialisere. Sådan, så fik jeg det sagt. Det gad jeg godt nok ikke lige komme ud af min tunge, der. Yes. Så er vi fremme. Og jeg skal lige kigge på den her park en gang. Jeg synes, vi skal lave den om til en park, fordi det var jo brudeattraktionen før. Der, hvor Arne og Marie blev gift. Så lad os lige få slettet nogle af de ting her. Hov. Ikke træet. Fotostedet skal vi også lige slette. Den der følger jeg heller ikke lige helt for. Selvom han står og rocker. Herover der har vi klatrestativ og piratskib. Vi har WC'er. Dejligt at se, vi har et grillsted. Lad os indføre nogle skakbord. Og jeg føler ikke lige, at vi skal gøre det der. Lad os gå her. Oh, det var ikke der, jeg skulle ind. Det var der. Så lad os få et lagmands soverbord, fordi det kan de alle sammen spille. Vi kunne selvfølgelig også bare... Nej, vi skal have nogle udendørs stole. Det er rigtigt. Så skal vi have et skakbord. Et par stykker, tænker jeg. Og der tager vi dem her. De kan komme herhen og stå. Så vi har et par af dem, så der kan blive spillet lidt skak. Et par stole vil nok heller ikke være så slemt. Et par bænke vil nok heller ikke. Lad os se, om vi kan... Hvor kan vi sætte en bænk? Vi kan sætte en... Vi skal i hvert fald have en herhen. Til børnene. Lad os sætte en der. Og lad os sætte sådan en her. Også. Så børnene kan have lidt selskab. Så skal vi have nogle bænke et andet sted. Vi kan sætte en her. Så kan vi sætte et grillsted også. Grillsted. Så lad os sætte den der, og så få dem her ind på række sammen med sådan der. Nå, det var de her stole, jeg kom fra. Lad os sætte dem her ind. De matcher vel okay. Så kan der blive spilt skak i stor stil. Hvad har vi herhenne? Vi har nogle skakbord her. Nå ja, vi kan spille skak op til flere steder. Vi har et grillsted der. Se, der var noget med nogle parkredskaber. Vi skal måske have nogle skraldespande ind os. Sådan lidt rundt over det hele. Så vi ikke sviner naturen til. Det gider vi ikke. Yes. Lad os se, hvad jeg har ellers. Nope. Nej, det er vist fint nok. Indtil videre.
der er der lidt hygge. Lidt mere naturpark. Jeg kan godt lide det. Så lad os starte klubmødet. Og så lad os gå herhen. Yay, der er en. Karl taler om legehuset. Og spørger til, hvordan dagen går. Arne, du må godt komme herhen. Legehuset er det bedste. Jeg er så vild med alt, Anja Elfenben, ja, har skabt. Lad os lege pirat sammen. Hov, Arne står inde i træet. Det er måske ikke det smarteste. Kan du ikke... Arne, vi skulle hen på. Lege søuhyre eller havmonster. Åh, jeg elsker det. Det er så godt. Det er ved da, hvor mit spil, min lillebror engang spillede ved WoW, eller World of Warcraft. Og der var sådan en dyr, der går rundt og sagde blululululul hele tiden. Ah, var det godt. Ah, hvor det fed. Du kan godt snakke med ham her. Snak begejstret om slik, for eksempel. Ah, det er godt nok, så snakker hun lige med Arne om, så han siger, jeg går lige hen til de voksne. Så pas på dig selv. Ikke lav nogen ulykker. Så lad ham at kende. Irriteret. Det skal vi nok ikke. Det, han er en ven, og han er grovøjet, så vi ved egentlig alt om ham. Deltag i pirateventyr. Så lidt. Alle mand til sejl! Fyr! Alle mand til kanonerne! Fyr! Se, har vi ikke nogen andre børn her et sted? Arne sidder og spiller... Lidt, hvem har vi her? Lise Krog. Vi har et par stykker, der spiller. Lidt her. Ikke som sådan nogle børn er her. Det kan være, der kommer nogen. Hvad vil hun gerne? Gød en busk. Okay, spis popcorn. Ja, ja. Leg. Hvem var det, vi ikke kendte så meget? Det var ham her, var det ikke? Leg med Karl. Åh, nu går på WC, lille skat. Arne! Arne er meget inspireret. Ah,
Der er nogen, der har lavet mad til os. Hvem er du, der har lavet mad til os? Luna. Damn, Luna. Lad os tage en portion, og så kan du sige, tag en portion sammen bagefter. Så kan alle få lidt at spise. Kommer de andre? Er de på vej? Ja, de er på vej. Det er godt. Så lad os få snakket lidt med folk her. Snak lidt om skole. Prale med karakterer, det kan vi også. Det er en god søndag. God søndag. Åh, det er Arne. Okay. Fanak. Kan vi egentlig bruge os point på noget? Vi kan bruge det på et håndtryk. Vi kan bruge det på selvsikker. Jeg vil hellere bruge det på noget legesygeklubstemning. Yay! Og så et håndtryk, synes jeg også godt, vi kunne have. Det der. Ja, lad os tage det. Yay! Så lad os se. Klubber. Vælg en klubstemning. Skab en legesystemning. Jeg ser ud som om Arne, han nyder det. Han nyder det. Prøv at se, hvordan han nyder det. Være ude med sin datter og slappe af. Hvem? Bliv råbt af. Du skal ikke råbe. Hallo? Arne, kan du så lige sætte hende på plads? Hun skal dæmme dig, ikke råbe, at de er din datter. Så holdt vi. Sådan. Lad os lige råbe af hende. Hun skal ikke råbe af din datter. Puha. Nå, lad os se. Er der kommet nogle nye børn herhen? Næh. Ingen nye børn. Dammit. Eller ev. Ingen nye børn. Hithatau, Felinus. Gishal, Trigmathenib. Ish, Awavine. Plubi. Malspec, Moxie, Wombo. Ish, Vena Garza, Fwib. Og niveau 10. Sådan, Anja. Stor klapsalve til dig. Ja, niveau 10. Yes. Så er det noget med, at hun får. Nå, jeg mener noget med, at hun får en ekstra. Når det er. Kom, er det bare mig. Få en nær ven. Jamen, jeg ved godt hvad han er nær ven. Snakke om yndlingsdyr. Lav en parodi. Fortæl en vittighed om bussemand. Jeg har aldrig hørt en vittighed om bussemand. Jeg er fjollet. Gør nar hun mør, gør nar de voksne. Vil du være vores nære ven? Hvorfor er du flov? Jeg ikke havde kommentar. Øj. Bibo, Sir Bruna, Turup, Bibo, Barza, Burba, Rona, Rona, Zitlop,
Prøv at berolige. Hvorfor er han vred? Hvorfor er du vred? Jeg prøver bare at gøre dig i godt humør. Okay, det går tydeligvis ikke særlig godt det her. Nej. Hvor er de andre henne? Den ligger og sover der. Aha. Hvor er de andre? Vi er taget hen for at lege. I hvert fald en, der er. Hej, Anja. Kommer du der hele dig selv? Ah, det er ikke så godt at have en flov dag. Lad os kende. Vil du være vores nære ven? Snak om yndlingsdyr. Diskutere interesser. Klage over forældre. Hvilket barn gør ikke det? Fortæl ham en hemmelighed. Giv knus. Du skal snart tage hjem. Det er ved at være sengetid. Jeg synes, at lige Arne kommer hen til hende og siger så. Kald hen. Og så lidt skat. Jeg leder legehuset. Jeg synes, det er fantastisk. Ja, det er det jo. Men vi skal tage hjem af. Skat, vi skal tage hjem. Så du skal afslutte dit klubmøde. Jeg vil ikke hjem. Jeg vil hjem, far. Kommer han? Jo, det skal vi. Så hjem af, det går. Hjem af med os. Vi skal have Arne med hjem. Så det har været en god søndag. Det synes jeg, hun har fået lov til at være ude med venner og lege. De andre har passet sig selv. Arne har hygget sig. Han kan godt lide naturen, så han hygger sig. God dag. God dag. Lad os se, hvad kan vi ellers? Hun skal hjem og i bad i hvert fald, og så skal hun lave lektier. Eller ekstra opgave, hun har lavet de andre lektier. Jeg synes ikke helt, den tager så... Den tager lidt længere tid, end den plejer, hva'? Sådan der, så er vi hjemme. Hvis du går hjem i bad, min ven, og så når du har gjort det, så kan du lave dine ekstra opgaver. Marie, du har det godt. Du har det rigtig godt. Så hvis du laver lidt yoga, lidt aftenyoga, og du skal op på arbejde i morgen, så vidt jeg husker. Jep, så det gælder om at være fresh. Så hvis du går på WC, lige børster dine tænder en gang, og så i bad, eller så i seng hedder det, så har din dag også været afslapning og givende. Så det er godt.
Og der gik tiden. Ja, jamen, jeg synes, det har været en god dag. Vi har fået lidt ud af det, og hun har garanteret været svinet til, da hun kom hjem. Så jeg slutter afsnittet af her. Ha' en rigtig god morgen, middag eller aften. Husk at passe på jer selv, og så ses vi i næste afsnit af Arnes Liv, hvor, kom lige forbi Anton der, hvor vi muligvis lige tager et smut med Anton på arbejde igen. Hvor skal du hen og lave lektier? Okay, du gik ret langt for at lave lektier, synes jeg. Men der tager vi nok med Anton med på arbejde endnu en gang, lige for at give ham en god arbejdsmorale og sådan. Så pas på jer selv indtil næste afsnit. Hej hej.